alle sammen. Velkommen til en ny video. I dag skal vi finde alle 45 Piggy Skins. Hvad er for nogle første? Den er her. Men hvis du går sådan her lige ud. Ja, jeg tror jeg lavede det mens. Den stod der. Nu har han. Nå. Hvor er den? Er den noget her? Den der piggy er nøjeren. Det er den nyeste, den skal prøve på i dag. Hvor kan de være? Her har vi kigget. Her. Nu lige kigge her. Åh. Desværre, hvis I kan høre musikken, det er bare nødt til at leve med. Der er noget her. Over. Nå. Man kan se EU. Der er noget. Uffe, du kan godt komme ud. Spændende. Ja, jeg må altså måske sørge rundt og sådan noget. Det er Uffe. Du kommer ud nu. Jeg stod mig lige, mens jeg gjorde det her. Nå, men... I hvert fald, hvor... Faldt ned.
Thank you.
vi prøver at finde dem alle, men det her må måske være en lang video for jer. Det måske være en time. Det er okay. Vi har lige fundet to. Faldt ned. Skal vi se, hvor mange vi har fået? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi har fundet 8. Så der er mange. Så er mange tilbage. Hvor er det? Nej, ikke noget her. Hvis I nu tænker, hvordan kan den holde op? Det er bare på grund af mit kamera og sejt. Hvad er det her? Robot? Gris. Vi har ikke fundet 9. Vi skal finde 45. Bam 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 bam. Den, jeg kan også huske, at vi skriver noget i kommenten, om der kommer nye en anden dag. Men vi prøver at få 100.000 views. Hvis den her video får 100 likes, eller sådan 10 likes, eller ikke 10 likes, 100 likes, så vil jeg lave en part 2. Fordi videoen kommer til at vare 21 minutter, tror jeg. For ja, men for mig kommer til at gå en time. En parkour. Jeg kan godt. Men den her vil jeg vise i part 2, tror jeg. Man kan ikke komme op der. Nej. I ser nede i kommentarfeltet, om I så nogen, som jeg ikke så. Jeg tror, det her vil være lidt, men det er det ikke for. Den hus dernede, der har vi bare. Der må være noget her andet sted. En eller anden, jeg ved ikke, hvordan man siger det der på dansk. En eller anden kramme fyr, hugge vugge, som gris. Så vi har fundet 10 i alt. Vi prøver at få finde så mange vi kan. Der er nogle herovre, tror jeg.
han tykker ikke. Det vil jeg gøre i næste video, hvis den her får 100 likes. Så gør det. Og der.
vent. Er det her? Sås gris. Mange mat. Den er så lidt sås. Der er noget her, som vi ikke så før. Gamer gris. Tror vi er næsten... Vi har næsten måske fundet alle. Ubi halvvej. Den vej kan man ikke gå. Men altså, husk at like og subscribe. Det var alt for den her video. Ses.